Så jeg vil lige lave en lille video herover, hvor den tingens tilstand er på det her forholdsvis sene tidspunkt i sæsonen. Det er den, hvad er det i dag, 28. tror jeg nok, vi bliver enige om, 28. september. Jeg kom jo lidt sent i gang med at sætte tingene ud i drivhuset, så det har jo gjort, at der er en del tilbage på det her, som jeg tror er et forholdsvis sent tidspunkt. Og jeg har mest tomater herinde, men der er altså også lidt... Se, det her, det er grønne peber, jeg ved sgu ikke, kan man se det? Eller, det er bell peppers, som de hedder. Og der er også en her. Jeg ved ikke, om man kan få det ordentligt. Og så bare en hel masse forskellige tomatplanter. Og herovre, der har jeg flere peber. Her, der er snackpeber. Snackpeber kaldte den. Og den her, den har givet rigtig meget. Eller der er mange frugter på. Jeg har faktisk ikke rigtig nogen røde endnu. Men de er mega store, de her. Så dem glæder jeg mig lidt til at smage. Og her der har jeg noget til Brian. Der er nogle chiliplante med habaneros på. Og der er også, jeg har lige plukket en til ham. Som ligger derinde, sådan er forholdsvis moden. Og der er også virkelig, virkelig mange frugter på den her. Så det er lidt spændende. Og der har jeg nogle porre, som jeg får kultiveret der i. Startede vel i midten af april, eller slutningen af februar. De står i den samme. Det må jeg ikke få taget mig sammen til at udplante. Og så har jeg nogle urter. Det der, det er nogle købte, den her. Det er nogle købte nede fra Netto af, som jeg så plantede over i den der, og så har jeg sået nogle af mine egne. Hvad er det? Det er basilikum. Det er lidt purløg og lidt kamille. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal bruge det til. Det dufter fantastisk. Og her har jeg noget græsk oregano. Det smager røvgodt. Det smager virkelig, virkelig godt. Og det der, det er... Jeg kan ikke lige se nummeret, men det betyder egentlig ikke så meget, fordi jeg kan ikke huske nummer 3, men jeg kan ikke huske, hvad det er, jeg er kommet i. Jeg ved, jeg har en stevia, som er den her sukkerplante. Det er enten den her, eller den her. Og hvad den anden så er, det kan jeg ikke lige huske. Det har jeg stående indenfor. Så lad os prøve at gå ud og se her, fordi jeg har jo lavet... I foråret, der lavede jeg nogle bede. Der startede jeg med 4 bede her. Og havde store, store planer, men det endte så med kun at blive 4 i år. Og så har jeg lige lavet 4 til dernede bagved, hvor jeg har udplantet. Nå, ved du hvad, det venter jeg lige med. Hvad hedder det? Her der har vi noget hovedsalat, som er kommet op. Og kan se, det er helt fantastisk, det her. Det er virkelig, virkelig lækkert. Det bruger jeg mest i mine smoothies, faktisk. Bare banan og nogle frosne bær, og så det. Og det her, det er lidt skægt, fordi der havde jeg først spinat i, som gav en hel del. Og så har jeg plantet radiser og grønkål og... havesyre hedder det. Det der hedder sorrel på engelsk. Hvad hedder det? Men jeg ved ikke rigtig hvad der har været. Det her, det er selvfølgelig. Det er grønkål, det her. Det kan simpelthen ikke. Det kan ikke være andet. Og så tror jeg lidt det her, det er syren. Den her fætter. Radiserne giver sig selv. Så det må det vel egentlig være. Jeg har ikke smagt syren endnu. Og de her grønkål, de var lidt lang tid om at komme op, fordi der var en eller anden, jeg tror det var en, det sad en larve på. Det var jeg så rigtig glad for dem. Og jeg gjorde ikke så meget ved det. Jeg tror ikke engang, jeg fjernede den. Jeg lod dem bare være. Så ja, og de fik spist en del af det, og så nu er de så kommet op af sig selv. Her i slutningen af september. Og her der er en radise, der virkelig... Så kan man se den. Hvor filen er den henne? Den er her. Den er der. Ja, den er ret stor. Nå, og her der har jeg så også sået lidt forskelligt. Der er spinat, som bare er gået helt amok. Vi tager lidt af, og så er der også noget... en anden Red Winter, tror jeg den hedder. En grønkål, der hedder Red Winter. Og det fede ved rødkål er jo, at det faktisk skulle blive bedre, når det lige har fået lidt frost. Så skulle det blive sådan lidt sødt i det. Og så er der flere radiser her. Jeg har faktisk mest sået radiserne, fordi jeg får... De smager sgu lidt for stærkt til mig normalt, eller radiser gør normalt, så jeg såede dem for at tage det grønne net, og det smager faktisk fint.
Og jeg kan lige vise dig, fordi jeg har nogle andre nogle herovre, som jeg prøvede at smage her i morges, så de var faktisk rigtig gode. Det her, det er rødbedebed, og det, er altså, det har stået på i 2,5 eller 3 måneder, hvor jeg ikke, altså jeg har sået det ikke for rødbedernes skyld som sådan, men for bladernes skyld her. Og det har givet vildt godt. Det har virkelig været godt. Og der er også nogle store ind imellem, og som sagt, jeg har høstet på det i, lad os sige, 2 måneder så, eller sådan et eller andet, ind imellem, hvor jeg bare klipper. Jeg ved ikke, om man kan se det her, om jeg kan få med lys der. Jo, jeg klipper dem simpelthen bare hernede. Klipper selvfølgelig ikke alle sammen på en gang, som man kan se her, så skyder der nye op, når man gør det. Så det giver bare. Det er bare at gå i gang. Yes, det var forbedrende. Og dem glæder jeg mig så også til, at jeg skal prøve at smage juice med eller noget. Det her, det er så de 4 nye bede, jeg har lavet. Dem blev jeg færdig med i går eller foregårs, tror jeg. Eller de 2 af dem i hvert fald, fordi jeg har... Tre gange, eller der er faktisk lidt flere, ikke, men 3 hindbær buske her, som jeg har fået ned fra faster af. Og det samme med de her jordbær. Så det er selvfølgelig lidt sent, jeg er kommet i gang. Altså, de har givet, der er jo lidt her, lidt hindbær og sådan noget, så nu må vi se, om de overlever. Det tror jeg nu nok, de gør. Der er også noget nyt hernede, der er skudt, ikke? Så det bliver sikkert fint. Og så er der 2 til her, som jeg lige skal have gjort færdig. Måske jeg tror jeg skal nok ud og hente noget mere jord. Så blande det op, og så sår jeg nok noget grøngødning i det. Så det kan holde lidt på al energien her til vinter. Og så er der et andet eksperiment, jeg er i gang med her. Hvor jeg har købt nogle 6 murbaljer, 90 liters murbaljer, og så fyldt op. Og så har jeg plantet dem med at det, altså 1 og 2 den første uge. Og så tror jeg, så gik der en uge, så plantede jeg 3 og 4, og så gik der en uge, så plantede jeg 5 og 6. Og der er så plantet lidt forskelligt i også, og prøv lige at se de her, det er helt sindssygt. De her, det er, jeg skal lige prøve at se, om jeg kan få hånden derind, så man kan få en fornemmelse, fordi de er altså bare, de er mega store, de spinatblade her. I hvert fald i forhold til dem, jeg har over i de andre bede. Så det er rigtig fedt, jeg har plantet i 3 rækker i hver kasse, så den samme afgrøde i yderkanterne, så at sige, og så en anden afgrøde inde i midten. Og den her, der er det spinat yderst og rødbeder inderst. Og jeg skal nok lige til at luge lidt ud, fordi ellers så kan de jo ikke rigtig få noget sol. Og den anden her, den her, den er omvendt, ikke? Der er det rødbeder ud i kanterne, og så spinat i midten. Og den her, hvad er det? Det ligner persille i midten. Og så er det... Er det radiser? Det er jeg sgu ikke sikker på. Nej, det er det ikke. Jeg kan ikke lige huske, hvad det er. Det er til gengæld radiser. Og det er persille, kan jeg da se, i midten. Hvad hedder det? Dem smagte vi altså i morges, de her mig og Brian. Vi smagte et par radiser, og de var sgu ikke særlig stærke. Det smagte rigtig godt. Planen med de her, de er, at når drivhuset er færdigt derovre for i år, så tager jeg de her, og så slæber jeg dem ind i drivhuset, og så har jeg købt sådan noget, hvad hedder sådan noget, dækdu hedder det vel. Så noget, der kan holde lidt på varmen og det der. Og så skal det så bare stå herinde i drivhuset overdækket, og så må jeg se, hvor langt sæsonen kan blive udvidet, ikke? Så jeg kan høste en masse spinat og hvad der nu ellers er derovre, indtil det ikke kan mere. Så det bliver spændende at se. Det var lige en update for i år.